I et sommerhusområde ved Haderslev er nogle af de faste beboere klar til at komme på sommerferie. Kødkvægsavler Rasmus Skau og hans far Knud er kommet for at hente en lille flok kvier, som resten af sommeren skal græsse inde i byen. Hey, hvor godt. Jamen så. Kvierne bliver læsset af ved Haderslevs Hospice. Sammen med det øvrige personale har sygeplejerske Anne Svendsen glædet sig til de græssende sommergæster. Kom så. Den der energi, de kommer med, og den der glæde, det er rigtig dejligt. Det giver god stemning. Og vi glæder os til det. Vi har gået og ventet på dem. Ja. Så det er sådan en helt spontan glæde. Han ringte jo i går på det der for at høre, når de kom. Jamen det giver dem en eller anden glæde, og at det, at der sker noget. Personligt synes jeg heller ikke, der er noget mere fredfyldt end at se en ko gå og gumle, og jeg tænker, at det er lidt det samme. Også det der med at se, at liv går videre sådan et sted som her, det tror jeg, det har en stor betydning. Jeg tror faktisk, det betyder meget mere, end vi tror og sådan lige tænker over. Det er utrolig livsbekræftende at se sådan nogen, der lige tonser hen over græsset der. Og, de giver lidt liv, og de bliver holdt øje med. Og det er noget rigtig godt at sidde og kigge på, i stedet for at kigge ind på en grå mur eller nogle biler eller en vej. Altså, så er det bare noget helt andet med de her køer. De har deres egen døgnrytme, kan vi simpelthen mærke. Altså, når der bliver lidt stille i huset, det kan jeg huske fra sidste år, da de var på græs herude, så når der blev lidt stille i huset, så turde de godt komme frem. Ellers så var de sådan lidt generet og holdt sig hernede i baggrunden, og der gik mange dage, før de bare sådan listede hen forbi stuerne. Og der var faktisk nogle af patienterne, der fortalte, at sådan hen på dagen, når vi andre var gået hjem, og der var blevet lidt stille, så kom køerne næsten helt op. Kom det helt op til hegnet. Så kunne de sådan næsten stå og snakke med dem inden for stuerne. Den oplevelse fik vi andre jo ikke. Det var, når der var helt stille i huset. Hvad var de? Nej. Det var også rigtig befriende at have sådan noget at snakke om. Altså, følge lidt med i det. Så vi har faktisk savnet dem i år. De kom sent på græs. Ja, og de kom også lidt tidligere af græsset, så vidt jeg husker, fordi der var for vådt. Så vi har savnet dem. Det har vi virkelig. Afgræsningen med kødkvæget i det bynære område har flere formål. Først og fremmest naturpleje af et kommunalt areal, men mødet med Haderslevs borgere er også vigtigt for Rasmus Skau. De går lige hernede, dog. Det har været min idé hele tiden, at man kommer ind og kommer i kontakt med befolkningen. Og det er faktisk en vigtig del af vores produktion, at vi har den dialog med forbrugerne, som det er i vores øjne. Jo. Og det er, at vi kan sætte dem ind i produktionen, og vi kan gøre opmærksom på, at vi laver det her kvalitetsprodukt. Det er en stor fordel, som vi gerne tager ulemperne ved os. Jeg har 50 køer og 100 opdræt. Hvad er det for nogle spørgsmål, de har omkring de dyr, der går her? Jamen det er ikke fordi, de har så store spørgsmål omkring den egentlig, men de er sådan set bare betaget af at jagtage dem, og det er mest som, hvornår de kommer, hvis de ikke er her. Altså det er den største problematik. Jamen en del af projektet, det indebærer også de her informationstavler, som vi sidder op ved de her turistløver, som går ind i folden. Og der prøver vi selvfølgelig at oplyse om de ting, som de kunne have spørgsmål. Med racens egenskaber og det, de gør her, altså hvad formålet er med de her projekter. Og det har været en rigtig god ting. Og selvfølgelig har jeg også mit telefonnummer, hvis der skulle ske det 7.13, at de skulle rende ud, så derfor har vi alle oplysninger på den. Den eneste bekymring har faktisk været, at der har været nogle besøgende sidste år, som nærmest gik helt i panik, fordi der var noget løs plastik dernede. Så der har der altså lige været et par kollegaer ned under hegnet og ude og fange plastik, fordi det gik jo ikke, hvis de gik og guffede sådan noget. Så der har vi haft 2 episoder, hvor vi har været ude og fange plastikstykker. Der er oprigtig bekymring for køerne. Altså alt andet måtte ligge. Dyrene først. Kødkvæget er af racen Galloway. Det er en nøjsom race, der har det fint med at skulle pleje et naturområde, hvor det gode græs skal findes blandt mange andre planter. Jamen som du kan se, så er det jo meget varieret natur. Der har vi både noget mosejord, og vi har noget overdrev. Og der svinger græskvaliteten utrolig meget. Jamen, i det våde område, der har vi jo lysesiv og vådbundsplanter, og det er det, der gør, at Galloway er eminent til græs det her, fordi de kan omsætte de her planter. Og for mig,
der har det ikke så meget med græskvaliteten at gøre. Selvfølgelig skal de kunne få noget tilvækst dyrene. Men det handler sådan set for mig om, at vi får en variation i fodret. Og det får vi sådan et sted her. Og det er det helt perfekte sådan naturarealer her. Jeg ved ikke, om man kan sige, at det er det optimale foder, men der er den variation i det. Om det lige er den helt præcise optimale sammensætning, det har jeg svært ved at udtale mig om, men bare det der variation i det er det, der er vigtigt for mig, kan man sige. Og som sagt, så går jeg ikke så meget op i, at det er de bedste græsarealer, vi sætter dyrene ud på. Fordi formålet, det er simpelthen naturpleje. Så det er ikke, at vi skal opnå en vis tilvækst på dyrene. Det er, at vi kommer ud og plejer det, og som du kan se her, så har der været mange tidsler i vegetationen, og det er jo et tegn på, at det ikke har været slådelgræsser der i mange år. Og det er sådan noget, vi gerne skulle få bugt med, fordi lige tidsel, den er ikke så god med i foderblandingen. Valget på Galloway, det var udelukkende med naturpleje som hensigt. Og det var egentlig lidt tilfældigt, det var mig selv, der kom til at beskæftige mig med naturplejen, i og med, at vi havde et stykke eng, som kom med i det her projekt, hvor vi står her, et Natura 2000-område, som man fra staten gerne ville have afgræsset, og der blev søgt nogle midler til at hegne ind. Og som lodsejer, der kom jeg så med i et nyoprettet afgræsningslag, hvor vi så skulle stå for at finde en, der kunne græsse af. Og ja, det er derfor, jeg står her i dag med den her besætning. Det var sådan, den vejen gik på det tidspunkt der, og det er jeg jo fuldt glad for i dag. Rasmus Gau er økologisk planteavler og kører landbrugsmaskiner for andre landmænd, men det er arbejdet med kødkvæg og naturpleje, som han brænder for. Det spændende med naturpleje, det er selvfølgelig først og fremmest, at man har med naturen at gøre, og det er noget, der tiltaler mig rigtig meget, og det er også noget, som jeg lægger stor vægt på i det daglige. Og specielt omkring landbruget, at man er så meget ude i naturen, og man har med naturen at gøre. Det er noget af det, som driver min motivation. Og vi så kan kombinere det med at lave nogle prima fødevarer og være med hele vejen fra jord til bord, det er noget af det, der virkelig motiverer mig. Jamen, jeg tror på naturplejen som en driftsgren, fordi at befolkningen er ved at få fokus på sunde fødevarer, også med alle de her fødevareskandaler, vi har haft med kød, forveksling, han har sagt, med hestekød og blanding af svine- og oksekød. Så derfor kan jeg også mærke i lokalområdet, at der er en tendens til, at man gerne vil have nogle ordentlige fødevarer. Og det vil jeg gerne være en del af at kunne levere. En fordel ved, at sådan et produkt som vores, det er økologisk, det er, at det åbner nogle kanaler ind til de her specielle steder, som gør lidt mere for at brande sig på de her fødevarer. Og det har vi helt sikkert kunne mærke, at det åbner nogle døre. Ulemperne, det kan være i forbindelse med de her afgræsningsprojekter, at man skal lægge jorden om til økologi, og det kræver lidt flere ting i forbindelse med, at der kan være mange lodsejere på arealerne. På gården ved Haderslev er Rasmus Gau en af de kødkvægavlere, der tror på, at det gennem direkte salg til forbrugerne kan lade sig gøre at få en tilstrækkelig høj pris for naturplejekød. Jamen lige nu er vi ved at pakke til alle dem, der har bestilt online i vores webshop her gennem den sidste uge. Og der kommer cirka en 40 kunder igennem nu her i løbet af de 2 timer her, hvor vi har udlevering. Og vi har så det hele opbevaret på køl her, og så kommer de afhenter det en efter en. Og der er lige tryk på de 2 timer, hvor alle folk kommer. Men det er der det sjove, det sker, så det gør ikke noget, der er lidt ekstra travlhed der. Vi er lige ved at skære de sidste bøffer her fra de 3 dyr, som vi har fået hjem den her gang. Tidligere der har vi lagt på omkring 2 dyr i måneden, og de sidste 2 gange har vi så været op på 3 dyr.
Tilbagemeldingerne fra kunderne er, at kødet fra naturplejedyrene smager anderledes. Altså, der er rigtig mange, der mener, at de kan smage forskel på vores kød og andre, og det er der også god baggrund for at mene, fordi at i og med, der er flere ting, der spiller ind på kødets kvaliteter. Den ene ting, det er restens egenskab med, at fedtet bliver indlejret i små lommer i kødet, fordi de vokser så langsomt. Det gør, at smagsnuancen bliver mere kraftig, så kødet smager simpelthen mere. Og det er både en kombination af, at man indlærer fedtet langsomt, og samtidig med, at man får noget grovfoder fra de her arealer, som bidrager med de rigtige fedtsyrer og smag. Så, Søren. Altså det setup, vi har fået lavet, det gør, at vi kan hæve afregningsprisen per kilo slagtevægt. Og det har vi været nødt til at gøre for at kunne få økonomien til at hænge sammen. De her dyr her, de klassificerer ikke særlig godt til en traditionel slagteriafregning. Med baggrund i, at de priser, de er jo koblet op på, hvordan supermarkederne gerne vil have deres udskæringer skal se ud. Og der rammer de her lidt ved siden af, men derfor har vi gået i krig med at prøve at afsætte det selv. Der har så været en del mere arbejde med, end jeg havde regnet med, men det må vi jo tage med. Moin Mads. Moin Rasmus. Så er der kød. Håbet er derfor, at en aftale med en lokal gårdbutik kan være med til at fremme afsætningen. Hvad siger kunder til det? Jamen, de er helt vilde med, at vi har fået kød nu. Vi har selv gået med tanken om at lave noget kød, men det er ikke noget, man bare starter op sådan en produktion der, som Rasmus har gjort. Og vi kan se, at Rasmus laver et rigtig godt produkt, og det kunne vi godt tænke os at prøve at tilbyde vores kunder. Så derfor har vi stødt hovederne sammen og fået det til at lykkes. Håber på, at det bliver et rigtig godt samarbejde. Forbrugernes villighed til at betale ekstra for kødet og det offentlige tilskud til naturpleje er usikre størrelser. Men Rasmus Skau tror på kvæg i naturens tjeneste. Der vil altid være fokus på de her naturområder, tror jeg på. Så derfor er jeg ganske rolig ved, at vi nok skal finde en løsning på det. Og ellers så er jeg fleksibel, og så må vi jo indgå en dialog omkring, hvordan vi kan få det til at lykkes. Fordi jeg er i hvert fald interesseret i at skulle fortsætte med at drive naturpleje.